William? William, hvad er... Prøv lige at åbne den fan der. Den her? Ja, hvad laver du derinde? Ikke noget. Den der. Ja, kom lige med ud. William, jeg bliver simpelthen så irriteret og ked af det. Nu gør du det igen. Til terminsprøven snød du. Nu står jeg bag ved dig til den rigtige eksamen. Du er inde på ChatGPT, du sidder og skriver. Det går simpelthen ikke. Det er for dumt, du snyder igen. Jeg kan ikke gøre andet end at bortvise dig. Prøven er slut for dig, og du kan først komme op til jul. Der bliver simpelthen ingen afgangseksamensbevis til dig, og du er ikke med til sidste skoledag. Jeg vil ikke have snyder. Hvorfor må jeg ikke være med til sidste skoledag? Det eneste, jeg glæder mig til hele de her 10 år. Men det er så noget, man skal tænke på, inden man dummer sig. Men jeg ved godt, du har glædet dig. Jeg havde også glædet mig til, at du ikke snød. Så du må lære dine fejl. Der bliver ikke nogen sidste skoledag, og diskussionen den er slut nu. Jeg skal ind til prøven, og du skal hjem. Kom, du lader mig ud. Så finder vi dine ting. Simpelthen en klovn, altså. Hvad fuck gør vi? Vi skal William kamp med til sidste skoledag. Vi kan ikke have, at Karl er blevet bortvist! Okay, boys. Vi kan enten... kidnappe Mikkel. Nej, ikke igen, altså. Eller vi kan spærre lærerne ind. Så er der møde. Sådan. Okay, boys. Nøglerne er der. Ej, vi kan lige have glemt noget af det nu. Vi har nøglerne! William, vi har låst lærerne inde på skolen. Skynd dig ned. Tag dit kostume med. William, hvor fuck blev du af? To the floor. Here comes the sun. Hej, Nina C. Jeg føler altså ikke lige efter matematik i dag, så skal vi ikke bare tage et hyggeligt klassemøde? Jo! Ja,
Som matematiklærer, så er det jo altså en virkelig dårlig cirkel. Men er nogen, der har lyst til at starte med at sige deres temperatur? Jeg vil gerne starte. Ella, hvad er din temperatur fra 1 til 10? 10! Ej, Ella, du er altså bare sådan en solstråle. 10. 10, 10, 10, 10, 10. 10. 7. Magnus, har du lyst til at sætte nogle ord på det? Nej, nu start. Okay, så Ella skal lave fra side 147 til 151. Elsbeth, vil vi så lektier for? Ej, det er fint nok. Vi tager det bare, som det kommer. Jeg kan altså ikke til at så 8 i geografer. Nej, men er det sådan noget geografer noget? Ja. Så må du spørge Albert, han kan finde ud af det. Altså, jeg ved godt, I kun har arbejdet 10 minutter, men altså, føler I ikke også som brain break? Alle sammen, kom lige og duft til de her blomster, de er virkelig gode. Vi skal lige alle sammen gå ud og finde et træ. Kommer der noget musik med det her? Og så husk, at lige meget hvordan I klarer det til eksamen, så vil træerne altid stå her, og så skal I bare komme til. Gør det alle sammen, så sætter vi os på vores respektive pladser. Vi har travlt, der er masser, vi skal nå. I dag skal I få lov til at vide jeres karakterer, og så får I den is, I har ventet på de sidste 2 uger, og så trækker vi den til sidst. Ej, mig og min 8. klasse, vi har haft dem det her i virkelig lang tid, og de er simpelthen bare så fantastiske. De kunne gøre det for 20 minutter, så vi kan gøre det for 10. De er simpelthen bare så gode. Altså, de har jo lige vundet Edison. Har I godt hørt det? Og så skulle jeg køre dem derned. Det var bare den fedeste tur. Diego, jeg har sagt det så mange gange til dig før. Gå nu ind til din egen time. Så skal jeg lave alle opgørende på campstowning, fordi I slutter til komma. Og så har vi, til torsdag så har vi et blogindlæg og et debatindlæg. Og så tænker jeg til i morgen, så laver I lige alle hyggetestene. Der har vi læsning og retskrivning. Der er virkelig nogen herinde, der slutter til at lave deres ting. Det er hvad? Så siger vi de 7 kommaregler. Der skal være komma foran mænd. Se, der har vi et tal lige der. Det er godt, vi ses. Vi ses i morgen. Hej. Guten Morgen, meine Damen und Herren. Drenge, husk at alle de gode elever sidder forrest. Ja, det er fint, Mærke. William og Stocking, I må ikke sidde sammen. Ryk jer nu. Guten Morgen, William. Was hast du Wochenende gemacht? Det ved jeg ikke. I er bagud. Jeg har haft masser af tid til at blive bedre. Har vi det hyggeligt? Sebastian, hast du dine Hausaufgaben gemacht? Nej. Sebastian, du skal lave dine lektier! Sebastian, du skal tage din hvide dutter ud. Der er stadig 2 minutter tilbage af undervisningen. Hej, mine små engle. Hvem vil skrive dagens program på tavlen? Filippa? Det kan jeg da godt smage lidt. Ja, det er fint. Har vi engelsk eller kristendom? Nå, så i dag skal vi se en film om Kain og Abel. Shit, har Er der ikke nogen, der kan hjælpe mig? Lige nu i min 4. klasse, der er vi i gang med at lære at danse jenka. Så det tænker jeg, det kunne vi lige øve med jer. Så her har vi jenka. Nej, det var jeg gode til. Nå, min skrabbetant, der har I nogle salmer til os i dag? Selvfølgelig var det. Altså, rejs jer op, kom, vi skal synge.
Han velsignet dag, Vi ses bag. Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me. Really want. So tell me what you really, really want. Hey, Cecilie kommer. Godmorgen, Lina. Kommer lige ned på 6. klasserne, så jeg forventer en lidt rolig time. Hvem har taget min oplader? Hej, undskyld. Jeg har jo kun til klokken 12 i dag, så vi har jo lidt travlt. Vi er jo i gang med romantikken, så jeg tænker, at vi laver et billedanalyse af den jyske forhyrte. Og hvis I bare kigger på stopeffekter, linjer og figurer og miljø. Så ja. Vi skal gå rigtig i dybden her. Christine, det er altså 7. gang, vi har haft det her den her uge. Men hvad er det, vi siger? Svært er godt! Ikke åbn døren! I kan vel bare gå ind og læse på min uddannelse om romantikken. Jeg går lige ind og snakke med Jacob. Er der så nogen, der ved, om romantikken startede i 1807 eller i 1809? Felix? 1807. Andre bud? Lina? Var det i 1809? Det var faktisk 1808. Vidste I ikke det? Det var jo dengang, at... Nina, det var sådan noget sidesprog, I kom ind på der. Hvor kom I fra? Nå, Nina, jeg tænker, at vi har lidt tid til en hurtig læseprøve. Nej. Hvad er det, vi siger? Svært er godt. Jeg skal jo på min årlige tur til London med at shoppe lidt, så jeg tænker bare, at I kan lave testen alene, ikke? Husk, bare brug de sidste 5 minutter på at bare krydse af, ikke? Pas på den knald. Hej Nina, kan I lige lukke jeres computer? Nå Nina, vi tager lige den sidste historiepræsentation fra i fredags, og det er Felix, Theodor og August. Ja, vi har amuletten omkring. Winter Soldier Investigate. Det var sådan vores præsentation. Det var virkelig godt, drenge. Det var et 12-tal. Nå Nina, jeg vil lige vise jer noget smart, I kan bruge på math-solver her til eksamenerne. Hvorfor virker det ikke? Hvorfor virker det ikke? Sofie, kan vi ikke bare se filmen fra sidste historie? Jo, så lad gå da. Vi har ikke så meget tid tilbage, så vi tager kun det vigtigste. Vi ses lige af. Jeg har jo først næste måned igen, fordi Christine har taget alle mine timer, men I må have det godt. Goddag, Nina. Er vi klar til noget samfundsfag? Vi starter lige med en navneopråbning. Shazab? Ja. Godt at se dig i dag. Hvad vil du helst? Få 10.000 kroner eller få 12 i alle karakterer i din eksamen? Jeg vil helst have 10.000 kroner. Tak for svar, Shazab. Godt at se dig.
Sofie, Ja. hvad vil du helst? Brænde ihjel eller springe i luften? Springe i luft. Tak for svar, Sofie. Godt svar. Line, er I på at gætte, hvor jeg har været hen i weekenden? Okay, så bare på Prins Abdul, han vil altså virkelig gerne købe det her Felix. Hvad spiser du der? Jeg spiser chips. Spyt den ud nu. Hvorfor? Fordi det forstyrrer timen, Felix. Så vil du være venlig og smide den ud nu. Så er det tid til quizzen, Ina. I dag så skal vi se, om vi kan blive en rigtig dansk statsborger. Sebastian, har vi ikke pause? Stop med at spørge om pause, okay? Vi skal lige først tage den her test, og så kan I få pause. Hvis I bliver ved med at spørge, så får I ikke nogen pause. Nå, Nina, vi blev desværre ikke danskere denne gang. Men jeg bliver nødt til at smutte. Vi ses om 2 år. Kajsa har taget mine timer, så farvel. Godmorgen, Line B. Godmorgen. Skal lige tage at gå ind på min uddannelse, og så under dagens program. Ja, dagens program kører lidt det moderne gennembrud. Så har vi noget komma i stav 9, og så har vi selvfølgelig en brain break, hvis vi kan nå det. Men fokus det er helt klart det moderne gennembrud og komma i stav 9. Yes. Så skal I gå ind i fællesdrev, og så i 9. B-mappen, og så ind i dansk, og så romantik, og så ind på det seneste maleri, jeg arbejder med. Bro, hvor er det, vi skulle gå ind? Aner det ikke, bro. Højers fucking! Ja, Carla. Kan vi godt lave en brain break? Nej, fordi vi skal lige kigge på kommareglerne, men hvis der er tid til det, så kan vi godt prøve at flette en ind. Der har vi en kommasætning. Den kan godt være lidt tricky. Gæt hvad læreren tænker. Wink, wink. Godt tip det er at så krydser bolle, så løser I det nemlig meget nemmere. Der skal være bold under retter. Der skal være kryds under Christian. Der skal være bold under lavere. Der skal være kryds under Christine. Hvor skal kommaet så være? Efter retter. Nå, okay. Nej, hvor kan man få lange også nogle gange? Ikke helt. Tæt på. Har du et til bud? Jeg mente efter opgaver. Ding, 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 ding. Score! Yes, nu laver vi en brain break. Så alle sammen op og stå, så laver vi kung fu. Ej, hvor sagde bagud! Det var fuld. Ej, det er jeg så fandme kæft. Undskyld mit franske. Velkommen til fantastiske Userød skole. Lige om lidt tjekker 9 fantastiske og kloge lærere ind til den mest eventyrlige arbejdsplads. Lærernes ophold bliver alt andet end almindeligt, når hverdagen spidser til. Og arbejdsforholdene bliver stramme, når taktikken spidser til. Velkommen til det fantastiske Userød Hotel. Der er aflebesked. Vi er nødt til at holde sammen som gruppe. I har fået en magt om... Der er aflebesked. Er der aflebesked? Shit, er der aflebesked? Jeg har ikke fået nogen besked. Kære lærer, gør jeg klar. For om lidt er der teammøde. Nej!
Sofie, hvorfor er der altid dit kosteskaft på dig? Hov, der mangler der vist et komma. Jeg synes, det er rigtig tavligt. Der er nogen, der har stillet mig det her spørgsmål, og jeg ved bare, det bliver det, for hun prøver altid at stikke til mig. Det er bare min pegepind, som jeg bruger til at sætte alle de svage elever på plads. Christine, bruger du Christian til at få flere timer i skemaet? Selvfølgelig gør jeg ikke det. Jeg holder vores forhold totalt professionelt. Det forstår jeg ikke, hvorfor du må spørge om. Lærer, det er nu tid til at finde ud af, hvem af os, der er mest værdige. De to mest værdige deltagere er Christine og Birte. Det er jo altid ret at få at vide, at jeg er en af de mest værdige spillere herinde, men i virkeligheden har vi jo alle sammen vidst det. Selvfølgelig har de aldrig valgt mig. Jeg er helt klart den mest værdige herinde. Der er skærm! Rød Hotel. Så blev det skærmtid igen. Birte og Christine, I har fået en magt om at sætte 2 deltagere i fare, på grund af, I er jo de mest værdige herinde. Hvad tænker du, hvem sætter vi far? Hvad med Christian og Sofie? Nej, ikke Christian og Sofie, okay. Hvad med Merle og Sofie? 100% Merle. Ja. Vi er kommet frem til, hvem der er blevet sat i fare, og det er Merle og Sofie. What? Jeg synes, de lukker mig rigtig meget ud på fællesskabet, det de gjorde det lige fra starten. Jeg fik heller ikke beskederne på Aula, altså jeg ved ikke, hvad de laver. Der var ingen tvivl om, det var Merle, der skulle i fare. Hun er kristendomslærer ligesom mig, og der er kun plads til 1 kristendomslærer her på skolen. Jeg vil spørge Birte, hun vil vælge mig. Jeg har valgt, at Sofie skal i fare, for hun er naturligvis blevet tabt som barn. I 9. C, der støtter vi hinanden, og her bakker vi op med hinanden. Vi stemmer der selvfølgelig ikke ud. Nej, det stemmer Sofie ud. Merle, hun går simpelthen så meget på nerverne her for tiden. Hun går ind og tager mine timer, og hun kommer ind i de timer, hun ikke engang har, kommer hun også ind i mine timer, så jeg ser ikke nogen andre udveje end at stemme på hende. Begge 2 kristendomslærer, selvfølgelig stemmer jeg ikke på dig. Vi er nødt til at holde sammen som gruppe. Altså, vi er nødt til at bestemme 100% Merle ud. Ja, der er kun plads til 1 kristendomslærer på skolen. Ja, jeg har jo jer 110%, så jeg håber virkelig også, at I har mig 110%. Så, Ja, totalt. Selvfølgelig. Hej alle sammen. I har nu fået mulighed for at stemme Sofie eller Merle ud af teamet. Merle, hvordan har du det med at blive sat i fare? Altså, jeg er selvfølgelig rigtig, rigtig ked af det. Jeg føler virkelig, at jeg har fået bidraget til fællesskabet, og jeg bare ikke har sådan fået noget tilbage for det her. Så det håber jeg på i fremtiden, jeg kan fortsætte med. Du kan stole på jer med Sofie. Jamen, det ved jeg jo ikke helt. De har jo alle sammen lovet noget forskelligt, så jeg håber, at de holder det, men vi må se, hvordan det går. Det foregår således, at I skiftevis går op til den person, I ser ude, og lægger en blyant i deres krus. Okay, vi starter med dig. I 9. C, der støtter vi hinanden, og her bakker vi op med hinanden. Vi stemmer der selvfølgelig ikke ud. Nej, det stemmer Sofie. Jeg ved egentlig ikke, hvad afstemningen gik ud på, men jeg stemte bare det, som de andre stemte. Det kom jo også meget som en overraskelse. Da jeg ser, at Christian går mod gruppen, ved jeg ikke, om han er taktisk dum, eller han personligt prøver at gå imod mig. Det betyder jo så, at Merle, du er ude at sige, hvordan har du det med det? Jeg er selvfølgelig rigtig ked af det, da jeg elsker alle mine 9. klasser, men nu kan jeg fokusere at være på min 4. klasse. Jeg synes altså, vi mangler lidt Merles gode energi herinde. Det er det jo heller ikke, vel? Hvad vil I helst? Vær ked af det, eller fuck I fester, let's go, man! Næste uge på Userød Hotel. Vi har jo fælles økonomi. Kommer flyvende herind, hun er brændt af. De dreng, der lægger sten. Man er Nino, vil gerne lægge movie, jeg den sorte. For vi er Danmarks største gidspræsidenter. Du burde holde din dame i længe. De dreng, der lægger sten. Man er Nino, vil gerne lægge. You got a friend in me.
got a friend in me. Blondiner og brunetter, blondiner og brunetter. Og vi er venner, og vi to skilles aldrig, bedste venner. You can count on me like 1, 2. Og vi er venner, og vi to skilles aldrig. Jeg er ikke så i et år. Jeg er ikke så i et år. Just get ready for work, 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 work. You see me, I be work, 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 work. Jeg er ikke så i et år. Jeg er ikke så i. Giv mig mere. Frikvarter. Sidder her. Feel like doing anything. So what, we smoke weed. We're just having fun. Frikvarter. Sidder her og gaber. Og føler mig som taber. Giv mig mere. Dansen, laver cool dansen, cool dansen, laver cool. Så anspændt, bare fortæl mig, hvor min dreng kan. Booty up, booty up, booty up, booty up. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. A little party never killed nobody. So we gon' Hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Here comes the sun. Here comes Lægge gør for, at man har charme. Here comes the sun. Vi er så vant til, det bliver sent. Morgen er blevet lang, men det er fint. I'm sleeping my head away when the night comes. No surprises, no. Walking to the moon. Vi er så vant til, det bliver sent. Morgen er blevet lang, men det er fint nok. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Jeg har min Gucci og min Chihuahua. Tjente 1 million, og gør den tom for hver en krone. Jeg har min Gucci og min Chihuahua. En masse charme og kendis power. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Han er grå, men han er sjov. Han er brækker, jeg kan ikke lide det blå. For det ligner, at hun nyder, at jeg er her. Det er så svært at være så god. Jeg er for kendt til det her sted. Jeg vil have alt. For det ligner, at hun nyder, at jeg er her. For det ligner. For nu er det nok, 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 nok. Jeg styrer det selv. Now I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no broke. You talk dirty to me.